Altså. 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 Ja, nu kommer de alle sammen. Kan I se det? Alma, putter lidt op. Ved du hvad, de får pasta, der ikke er kogt. De får pasta. Der er helt hård, det kan de lide, kan jeg høre. En bedste. Ja. Det er bedste. Det er godt, det er pasta. Ja, de spiser også noget. Oh, ja. Hvem kommer fast? Ah, den får lov det. Hallo. Hallo. Siddende. Jeg tror, at tiderne ikke ser ud. Nej, skal du ikke. Gider den ikke. Nå, ved I hvad? Vi skal til at videre. Vi er fem. Mamma!
Let me, Kayla. Yeah.
Ja, det er godt. Sådan. Sådan. Anna.
Tada.
Oh, man. Raining. Oh, the sky. Oh. Hey, Lily. Yeah.